Annika, er nu bare en kommentar til galoppen her? Nej, ikke nogen. Det er svært at sige, hvorfor. Han virkede fin og alle ting, men så på bæreste langsid, der løb fart, så ligesom om, så forsvandt hovedet bare ned. Han tog hovedet længere og længere ned, som om han søgte efter luft. Og så redder jeg ham et par gange, hvor han hænger i sin knækkemasje, og tredje gang han gør det, så hænger han i og tager en galop, og der må være et eller andet efter ham. Han plejer ikke at skal søge så hårdt ned med hovedet og søge efter luft, så måske noget i halsen. Jeg ved det ikke, men en ærgerlig, rigtig ærgerlig galop. Bio Jørgensen kommer ind her med first blood, og det blev til en anden plads. Bio, er nogen bare kommentarer til løbet? Nej, der var ikke så meget at sige til det. Jeg tror ikke, alt som det var i dag, kunne vi ikke have gjort ret meget anderledes. Så ja, vi blev slået en bedre hest, så det var sådan, det var i dag. Fik du måske kørt lidt for langsom undervejs? Nej, det tror jeg ikke. Han er vældig rap på fødderne, så vi kan jo sige, hvis vi måler ham lidt med Frederik, var træt med 500 meter igen, så synes jeg sådan set, at han gør det godt. Den anden var god. Peter Ingves, nu bare kommentar til Philip Justerhå. Fik bra lopp på allting, og skulle behöva ha lite bättre tempo i loppet. Att det blev lite kort speed för min häst, att han fick upp farten först efter mål, men helt okej okay, femma. Har du givet någon råd vidare till Morten Melin? Nej, jättefin häst och kändes fräsch och fin, att det bara fortsätter och då kommer man igen. René Jonasen, bare kommentar til Felix. Fuld godkendt præstation. Var tredje igen, og ja, der er slet ikke noget klar. Og det er to gode heste, det her. Dem må jeg vente med til næste år tag. Det blev til galop fra start for Bent Svendsen og Fireblade. Hvad skete der, Bent? Ja, jeg vil jo få se ham for hurtigt ned i banen, for jeg vil jo ikke køre med fra start. Og så skal man være så klog og dreje ned bag ved en, inden hesten var med på det, så blev det galop. Ærgerligt. Men du kørte efterfældet, der var ingen fejl på hesten efterfølgende? Nej, jeg gav ham jo bare det her arbejde. Jagte aldrig, men han var rigtig fin. Men det kan vi ikke betale med hen i banken i morgen. Tak. Knud, nu er bare et kommentar til Frederiks præstation i Grand Circle. Ja, den var jo ok. Måske lidt svagt, for han var træt allerede ind i sidste sving. Der var han halvt træt, og han er en fighter, og han kæmper på alligevel til en fjerde plads der, men det var ligesom, der var ikke rigtig noget på tanken, da jeg begyndte at sætte farten op. Mistænker man lidt sygdom, eller er det bare utur i dag? Nej, det er jo en hest, levende dyr, og han er ikke så gammel, han er stor og slet ikke færdigudviklet. Så det er klart, at han gik sådan et hårdt løb sidste gang, og vi har virkelig fået træning passet ind med, at han skulle præstere rigtig på top sidst, og det gjorde han også desværre med den galop, og det her koster nok til starten af. Anders Pedersen, en umiddelbar kommentar til Flamboes dagens præstation. Han fik de sidste penge, var ikke 100% i stilen i dag, så det var nok sidste start for i år.